demands on a product development project are ever increasing. So we have a lot of demands on cost and on supply chain, speed to market, quality. A lot of these considerations, eco-design can be seen as an extra burden on top of that. And really the approach that needs to be taken with eco-design is more integrating it into the process, where it's not one additional thing that needs to be thought about, but it's the methodology or the base of how things are considered, such that by doing good eco-design you achieve better quality, better cost targets, better time to market, all as one part of the process. So it doesn't become a burden, it actually becomes a benefit to the project. Øge mindset. Vi starter selvfølgelig med building excellence med få, som så skal være med til at udbrede det. Og det er også derfor, vi siger small scale pilotprojekterne først. Og så går det på, vi vil gerne have, at det kan linke så meget som muligt ind i vores eksisterende processer. Vi bygger det ind i eksisterende folks kompetencekatalog og gør, at når de nu kommer ud, og det er det, vi ser allerede så småt begynde nu, fordi jeg sidder i afdeling med dem, de bliver naturligvis informeret, når jeg synes, jeg har fundet noget nyt, eller har noget at fortælle. Jeg har afdelingsmøder med dem hver 14. dag. Så begynder de allerede nu at komme tilbage og sige, vi har snakket med, har set det derovre i City, så vi gjorde dem lige opmærksom på, at det her det er noget af det, der kommer, så det skulle de nok tænke over. Så det er her, hvor, når de ikke er eksperter endnu, de begynder at få en smagsprøve på mindset, og vi vil hjælpe dem med de her guides til, hvordan de skal gøre, hvor vores mål er henne. Vi vil sætte nogle klare rammer og krav op, og det tilsammen skulle gerne gøre, at de ikke føler, at de bare, hvor kom det fra? Det ville også være optimalt, at man havde KPI'er for projekterne, at de skulle lave nogle miljøforbedringer. Lad være at tro, I kan rumme det hele. Hvis I har sagt A, så sørg for, at der er ressourcer til det, og det bliver prioriteret. Og lad være med at tro, at I bare kan isolere 4 mennesker i et hjørne, så skal de nok løse hele problemet, fordi det bliver det aldrig. Det skal integreres på tværs af hele virksomheden, og det kan ikke bæres rent af tordenskjoldsoldater. Det kan godt være, at de kan løfte noget af opgaven, men det vil kræve, at man tør at lade bredden komme på og involvere sine medarbejdere. Jeg tror til gengæld også, at man vinder ved det. Den generelle miljøfokus og de erfaringer, man har gjort sig for de projekter, hvor man egentlig har fået det ind. Altså det har nok altid været ambitionen, at de skulle ind i alle projekter, men det har været sådan mere på papiret, man har lavet håndslag på det, end man reelt har fået det gjort. Fordi der måske ikke har været ressourcer nok til det. Og fordi at, jamen, jeg vil sige, nok også placeringen af, altså hvor vi sidder placeret i organisationen. Altså at miljøafdelingen har været for langt fra udviklingsafdelingen tidligere, til at man lige huskede at få os med alle gange. Nu er vi systematisk inde i hver proces. Vi vidste, om vi skal give en anbefaling på de overvejede muligheder allerede ret tidligt, inden man låser sig fast på et koncept. Men når man overvejer de eksisterende, eller de koncepter, der er i spil, så skal de også vide, hvordan performer de rent miljømæssigt.